Mit navn er Henriette Friis. Jeg er dansk og bor i København. I cirka 45 år har jeg samlet på Meissen silkekimonoer. Det resulterede i en kollektion, som jeg har doneret til MAC. Mens jeg går en tur igennem byen i dette dejlige vejr, så vil jeg gerne fortælle lidt om mig selv. Oprindeligt er jeg uddannet som tekstildesigner på Danmarks Designskole. Da jeg var færdig der, arbejdede jeg som designer af boligtekstiler i Danmark og England. Dengang var moden inden for boligtekstiler store, grafiske, stiliserede mønstre. Inspirationen fra Meissen-kimonoerne var let at se. Senere skiftede min professionelle interesse sig til fotografiet. Både foto som virkelighedsdokumentation, men især fotomanipuleret kunst. Og jeg holdt flere årlige udstillinger. Jeg har altid haft ører og øjne åbne, når det gælder inspiration cross country. Altså den kulturelle udveksling mellem lande inden for kunst, design, arkitektur og musik med mere. Det er præcis, hvad der skete med Meissen silkekimonoerne. Japanske designere blev inspireret af moderne europæisk kunst. Og så senere blev europæiske tekstildesignere, som jeg selv, inspireret af Meissen-kimonoerne med deres fantastiske, dristige mønstre og brillante farver. Men kom nu indenfor i mit hjem og hør, hvad jeg kan fortælle. Du har også en professionel tilknytning til tekstiler. Kan du fortælle os lidt mere om det? Ja, jeg gik som sagt på Danmarks Designskole, og jeg tog et kursus i silkemaling der med en japansk underviser. Han kom fra et gammelt japansk værksted. Et silkemalerdynasti, der i generationer havde malet kimonoer, hvor viden derfra blev overleveret fra far til søn. Denne japanske underviser fortalte mig om Meissen-kimonoerne. På det tidspunkt blev jeg dybt fascineret af den historie. Men det var i 1970'erne, og der foregik så mange andre skægge ting. Så jeg lagde det ned i min hukommelse, ned i baghovedet. Kan du huske, hvornår og hvordan du begyndte at samle på Meissen-kimonoer? Og hvor mange har du samlet? Altså i begyndelsen var jeg slet ikke klar over, at jeg samlede. Jeg købte dem bare, fordi jeg syntes, de var smukke, og det var en fascinerende historie. Og flere år efter, at jeg havde afsluttet min studerende på Danmarks Designskole, der var jeg i London, og jeg husker, at jeg var nede i en lille sidegade, hvor jeg fandt et par stykker, som jeg tog med hjem. Og det var nok der, at det begyndte, at hver gang, at jeg kom i kontakt med det, så det nogle steder, så købte jeg dem. Gennem årene, så samlede jeg så brikkerne om historien om Meissen-kimonoerne. I alt har jeg nok samlet 95 kimonoer og udvalgte så de stærkeste, de vildeste, de mest kraftfulde og de mest typiske kimonoer. Dem, der repræsenterede den kerne i min samling, der er inspireret af moderne europæisk kunst. Derudover inkluderede jeg også eksempler på de mindre vilde designs. Og det er det, der er resulteret i den samling, der nu findes på MAC. Hvordan fandt du alle disse smukke kimonoer og haorier? Da jeg begyndte for alvor at samle, så læste jeg alt, hvad jeg kunne finde om Meissen. Og jeg rejste også til Japan, hvor jeg skabte nogle kontakter. Meget senere så blev internettet en stor hjælp. Jeg fandt en kvinde online, en japansk kvinde, som handlede med kimonoer. Hun vidste meget om Meissen. Vi blev venner. Hun hjalp med at finde Meissen-kimonoer, samt gav mig navne på markeder og auktioner, som jeg kunne bruge. Hendes interesse og viden om Meissen gav mig mange forbindelser til dets historie. Hvad er de mest fascinerende aspekter ved Meissen-kimonoer, set fra dit perspektiv? Der er flere aspekter i Meissen, der fascinerer mig. Et af historien om den kulturelle udveksling mellem øst og vest og tilbage igen. Teknikken i ikat kom til Europa fra Indien for lang tid siden. Og i midten af 1700-tallet blev ikatvævet silke fra silkefabrikanterne i Lyon, Frankrig, højeste mode blandt altså dem, der har råd til det. Så i 1880'erne rejste en japansk mand til Lyon, Mr. Kondo, for at lære teknikken, og han bragte den tilbage til Japan.
Så er der også historien om de unge japanske kvinder fra 1920'erne til 1950'erne, som elskede mejsen. De elskede disse kimonoer med deres fantastiske farver og mønstre, og det blev nærmest et symbol for dem, for at vise deres ønske om at være moderne, arbejdende kvinder. Den frihed, det gav dem. Og derudover har jeg også altid fundet det meget morsomt, at modbevidste europæiske kvinder mellem 1910 og 1940 klædte sig i japanske kimonoer, satte deres hår på japansk. Det var så traditionelle silkekimonoer, enten håndmalede eller broderet med klassiske motiver som fugle, blomster eller landskaber. Samtidig med det, så var altså de unge japanske kvinder selvsikkert deres store, dristige mønstre i mejsen silkekimonoerne, der var inspireret af europæisk kunst i deres fantastiske farver. Det fascinerede mig også, at mejsen-teknikken, altså ikat, oprindeligt blev brugt som en billigere produktionsmetode sammenlignet med håndmalede broderede silkekimonoer. Men i dag så betragtes mejsen-teknikken som en dyrere metode i forhold til moderne trykteknikker, og det er også derfor, at den ikke bliver lavet mere. Hvorfor besluttede du at donere din samling til et museum? Og hvorfor valgte du MAC som det nye hjem for din samling? Mejsen-kimonoerne eksisterede kun i en meget kort periode, fra 1910 til 1955. Det var jazzalderen. Men i den tid var de en vigtig del af den japansk-europæiske kulturhistorie. Når man har opbygget en sådan samling, så er det utænkeligt at sælge den stykke for stykke. Ikke alene ville kimonoerne gå tabt, men også deres historie. Så det er rigtig vigtigt for mig, at historien om mejsen-silkekimonoerne bliver bevaret og videreført til kommende generationer. Det var Mrs. Miyawakita Ellis fra MACs japanske afdeling, som kontaktede mig for at se samlingen. Og under hendes besøg, hvor vi talte sammen i 3-4 timer, så diskuterede vi blandt andet forbindelsen til og inspirationen fra moderne europæisk kunst, som man jo kan genkende i mejsens mønstre og farver. Den samme inspiration, man ser i europæiske tekstiler fra samme periode, såsom Wienerværkstätte. Og tanken om at donere samlingen til MAC opstod hos mig, og under et senere besøg på MAC, hvor jeg så den store samling af kunsthåndværk fra begyndelsen af 1900-tallet, som MAC har, så blev det klart for mig, at MAC var det rette hjem. MAC er et af de vigtigste museer for kunsthåndværk i Europa. Da jeg så mødte Lara Steinhauser, som med sin entusiasme og viden, hun er jo kurator på denne udstilling, der vidste jeg, at MAC var det perfekte sted for min samling, og derfor besluttede jeg at donere den til MAC. Har du altid været samler? Har du samlet på andre ting? Nej. Mejsen silkekimonoer er min eneste passion, når det handler om samlinger. Men jeg har dog andre passioner i livet. For eksempel at spille saxofon. Især jazz fra 1930'erne og 1940'erne, som jo også er den store, gode tid med mejsen. Her til slut, har du nogle gode råd, du vil give videre til andre unge samlere? Ja, det kan I tro. Selv aldrig det, du køber. Heller ikke på det tidspunkt, hvor du ikke er klar over, at det er en samling, du rent faktisk skal ved at lave. Og selvfølgelig slet ikke, når du er klar over, at det er en samling. Fordi det er først, når samlingen ligesom er komplet, at du kan anskue den og se, hvad er egentlig fokus på den her samling. Og at der er noget, som ikke bidrager til denne fokus. Så bør du overveje, om de genstande, om du overhovedet har brug for dem.